Kasper, i går, da jeg skulle sove, der føltes det bare fuldstændig, som om der var nogen, der stirrede på mig hele natten. Det var, som om der var et monster, der spiste mig med øjnene. Jeg sov altid ikke særlig meget nat. Det var bare mig. Det er fordi, jeg blev til et spøgelse. Så jeg tænkte, at det ville være bedre, hvis jeg nu stod helt ved din seng og åndede dig ind i øret med min spøgelsesånde og viskede ting til dig. Så tænkte jeg, det ville hjælpe dig med at sove. Bagefter så besatte jeg så en lille kat og hoppede rundt i din sofa. Ikke spiske! Grow up on the street. You start thinking you're invincible. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak, find out you aren't as invincible as you thought. Hvad laver spøgelser egentlig i deres fritid? Hvis du nogensinde har stillet dig selv det spørgsmål, så er du sandsynligvis kernemålgruppen til det nye eventyrspil Murdered Soul Suspect. Her får du nemlig lov til at opleve verdenen gennem øjnene på et spøgelse, der leder efter sin morder. Eller det passer ikke helt. Nogle gange så er du også en sød lille spøgelseskat. Se hvor sød den er. Shoo, cat, get out of here. The fairy tale. They weren't high school sweethearts, you know. Everyone thinks they... Men nok om katte og alle deres herlige kvaliteter. Murdered Soul Suspect prøver at genopleve adventure-genren ved at lade dig styre spillet, som var det et tredje persons actionspil. Desværre er Soul Suspect ikke et særligt godt spil, men det er et ret underholdende spil. Du er død, og der er ikke rigtig noget, du kan gøre for at stoppe din morder. Men vent nu lidt. Nu er du en kæderygende spøgelsesdetektiv, der kan besætte katte, mennesker og alt midt imellem. Og du kan bruge dine herlige spøgelsesevner til at opklare dit eget mord. Running through walls, making things appear. You look like you've been here a while. Dette er præmissen for Soul Suspects, og det er faktisk en temmelig god idé. Som den overtatoverede og hattebærende bad boy hipster Ronan, render man rundt og finder spor, mens man snakker med andre spøgelser. Ronan skal opklare sit eget mord for at kunne forlade denne verden og træde over på den anden side. Be careful out there. You never know what's waiting around the corner. Heldigvis viser det sig hurtigt, at alle sporene er indrammet af en særlig aura, så det ender med at være enormt let at finde de forskellige spor. Faktisk er der ikke rigtig den store udfordring at finde i Soul Suspect, udover at navigere rundt i den temmelig bizarre verden. Ronan kan nemlig gå direkte igennem vægge, fordi han jo er et spøgelse, og det er sådan set også meget smart. Grafisk ligner det dog mest af alt, at udviklerne har glemt at slå kollisioner til, så hver gang man kommer i nærheden af en væg, ligner det, at man ødelægger spillet. Som navigation er det dog en ret sjov oplevelse, og meget af glæden ved Soul Suspect kommer ved, at man undersøger de enkelte miljøer og forsøger at navigere mellem de forskellige rum. Fra tid til anden bliver Soul Suspect dog også et slags stealth-spil. Her skal man forsøge sig at snige sig ind på ondsindede dæmoner, men her er spillets kontrol simpelthen for elendigt til at kunne understøtte snigeriet. Det lader til at være fuldstændig tilfældigt, om det lykkes at aktivere dit dæmonudslættende angreb, også selvom man står på præcis det samme sted og trykker på den præcis samme knap. Det er virkelig dårligt udført, og stealth-sekvenserne er absolut spillets sorte får. Det andet store problem er gådeløsningen. Efter at have fundet en række spor, skal man typisk vælge, hvilket spor der er vigtigst for at føre historien videre. I couldn't look anymore. I had to stop it. Those hands, they tore at my soul, at my mind. På et tidspunkt fulgte jeg efter en ung pige, der var flygtet fra morderen. Jeg fandt en række spor, der viste, at hun gemte sig i en kirke. Snarådig som jeg er, tog jeg naturligvis hen til kirken og undersøgte den. Mens jeg udforskede kirken, poppede en menu op, hvor jeg skulle vælge, hvilket spor, der kunne lede mig i retning af pigen. Jeg prøvede et par forskellige, da alle var forkerte, indtil jeg i mangel af bedre valgte sporet kirke. Det var selvfølgelig korrekt, men nu var jeg jo allerede taget hen til kirken. Jeg stod faktisk inde i kirken, så hvorfor skulle jeg dog for anden gang gætte, at jeg skulle hen til kirken? Ronan fremstår her som en idiot, der løser sudoku-gåder og insisterer på at udfylde alle de tal, der allerede er indskrevet i gåden.
Soul Suspect er ikke et godt spil. Gådeløsningen er utrolig simpel og til tider decideret ulogisk, og de elendige stealth-sekvenser var virkelig frustrerende. Til gengæld så er historien rigtig hyggelig og charmerende som en rigtig dårlig B-film. Soul Suspect er lidt af en guilty pleasure, et dårligt spil, som jeg virkelig nød at spille. Og er det egentlig ikke i sidste ende det eneste, der betyder noget? You can see me and hear me?